en seng. Hvad er det, du har gang i? Jeg træner med en patogene, Peter. Ej, altså. Det er vist godt, I er rigtig drama, hva'? Vi er ikke blind, for vi kunne se, hvor dårlige vi var. For vi er nemlig dum, for alle sagde, at de dumper jo snart. For vi er lortet biologi, matematik, fysik, kemi, også NG. Peter Gram, han smed med krit, han tog pis på os, men vi fattede det ikke. Det er selv for os, for hvor vi dog synes, det er selv for os. For vi ændrer os ikke, drama, musik er det eneste. Det er selv for os, for hvor vi dog synes, det er selv for os. Vi trak historie af dansk fag, vi ville hellere have studiefag. Hvilke fest vi tager en gang. Corona ramte hårdt, så det var sådan mere flækkende far. Vi sagde farvel til druk og hår, vi sagde farvel til studietur, nu græder vi. Vi skulle have været i Paris og Holstebro, men nu gav mig en vej i. For vores klasse. Det lyder ikke godt. Kom I op. Tak. Og du har da også taget et hele træet af med, hva'? Altså Jeppe, hvad gør vi? Jamen venner, det er jo ikke synd for jer. Det er synd for dem. Står ved den røde løber? Det gør vi altid. Nå, Sankt Anna, så er vi fandme i gang, hva'? Tror du, de er klar, Lukas? Om jeg tror, de er klar til hvad, Anton? Om de er klar til USA 6, ligesom resten af 3. A? Resten af 3. A? Men skal du ikke lige tage hensyn til 3. C? Og jo, det er også rigtigt. Men er resten af salen klar til USA 6? Lad os høre det. Er resten af salen klar til USA 6? Det var ikke særlig overbevisende. Er resten af salen klar til USA 6? Og er de klar til at sprede benene? Er de klar til at sprede røvhullet? Er de klar til at sprede fisserne? Er de klar til at sprede pikhullerne? Og er de klar til at se My brække sig? Lad os håbe det! Er de klar til at se My brække sig? Thank you.
og til underviser i et lortefag. Vi skal se på svære kilder dag for dag. Vi fatter ikke en skid, selvom det er et A-fag. Han stiller ledende spørgsmål, hvad skal vi gøre til historieeksam? Vi ved ikke, om vi tør, han er cute og god, som dagen den er lang, og derfor har han et vers i vores motherfucking sang. Yeah! Vi festede i old, og Martin Gers hold har løftet vores snit og gjort 3.G lidt. Måske det er, fordi det er Carles onkel. Måske vi bare fucking gode. Go, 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 go. Så drengene har deres bitches. De har sit sår, mens andre hos de glor. Tredje A har meget fisse. Vi skal på druk og hår og klippe med din mor. Du skal ikke tage det personligt. Vi skal nok gøre det ordentligt. E gav klamydia til B. Men B de spreder benene til C. Hvad fuck vil du gøre ved det, tredje E? E, når jeg siger ordet fat, hvad siger du så? Nå ja, det fik jeg jo i går. Fisse, druk og hår, drama, klasse, søn i kor. Fisse, druk og hår, fisse, druk og hår. Fisse, druk og hår, drama, klasse, søn i kor. Fisse, druk og hår, fisse, druk og hår. For drengene har deres bitches. De har sit store vins, andre hos de glor. Tredje A har meget fisse. Vi skal på druk og hår og klippe med din mor. Du skal ikke tage det personligt. Vi skal nok gøre det ordentligt. Så er det stort første klasse på drama A. Vi ender med skuespil at leve af. På 10 år er I her, hvor I er nu. Imens man drikker pande på en hvid du. Altså, jeg var inde og sætte tærkel i knive. Og tredje af, I er de vildeste talenter. Ja, jeg sidder her på Dansk Skuespillerforbunds, og sidder faktisk bare og venter på jer. Hej, og en til. Hej, tredje af, jeg ved, at I er gode. Hey, det er Lars Rente her. Jeg sidder foran alle mine priser, har det rigtig godt. Og det skal jeg gøre, fordi at lige om lidt, så vinder jeg ikke flere priser, fordi jeg har hørt, at verdens bedste dramaklasse, tredje af, på samme andet, de snart kommer ud. Og så er det slut med at vinde priser til mig. Ja.